Jeg har ikke plan B endnu. Jeg har ikke plan B endnu, men jeg tænker på at spørge om alt muligt. Spørge min advokat om, hvad kan jeg gøre, imens jeg så på udrejsecenter, eller kan man, hvor mange gange kan man klage i Danmark? Fordi jeg kan ikke jo. Jeg kan ikke bare gå tilbage til Syrien. Jeg kan ikke rejse tilbage. Det skal du. Nej, og jeg ved ikke om jeg kan gå ud af landet eller nej. Jeg tror ikke, jeg kan få ophold, hvis jeg rejser ud af Danmark. Altså, hvis jeg rejser til Tyskland, jeg får ikke opholdstilladelse til det der, fordi jeg har været i Danmark. Ja, fordi du har været i Danmark. Mm. Så jeg skal bare vente. Jeg håber ikke, jeg ved ikke, hvor lang tid. Vente mere end i morgen. Det håber jeg også.